Stay home. With his employer. Do these preparations... Men tensely eye the control... Single particle starts the reaction, splitting the uranium atom. Here now is the release of energy. Har du kedet dig, Claus? Ja, undskyld, Claus. Jeg kommer. Jeg kommer. Ui. Hvad? Jeg troede lige, jeg havde glemt dig. Du er så knæven. Spis din mad. Er det dødsen, Claus? Nej, jeg vil ikke gå ud og tjekke det. Du kan gå ud og tjekke det. Okay, så vent her. Nu er du simpelthen lige ved at stille. Lige om lidt, så ved jeg det. Godmorgen, Claus. Hvornår faldt jeg i søvn i går? Måske du ret. Claus? Har den været her? Nej, jeg kan ligesom ikke blive her hele tiden, vel? Jeg skal nok være forsigtig.
Nej. Nu skal jeg op. Bare hold dig for Claus. Klar. Nå, okay, Claus. Ja, okay. Så lad os være. Vi har hinanden i godt, Claus. Men jeg har bare ikke snakket med nogen i 8 år, så... Jeg har nogen at snakke med. Men har du overvejet at snakke med mig, og så kan du sådan... Jeg gider ikke snakke med dig. Det vil jeg ikke. Men... Okay. Nej. Okay. Hallo. Come on. Okay, jeg går nu. Hvis jeg lover aldrig at komme tilbage, vil du så overveje at mødes med mig på et tidspunkt? Måske ved Rådhuspladsen ved solnedgang? Så lover jeg at gå nu. Okay, godt overveje det. Så skal du også gå nu? Ja, okay. Aftale. Hun skulle da være tosset, hende der, Claus, altså. Hva?